Hej sammen og velkommen til den her video. Så i dag der skal jeg i nogle genbrugsbutikker med min lillesøster. Vi skal både i Blå Kors, den store Danmarks største genbrugsbutik, som vi plejer, og så ligger der også en lille genbrugsland ved siden af. Hvis I har fulgt med i min genbrugsvideo, så ved I nok, at vi har været derude et par gange. Men der er så kommet en ny derude. Der er kommet en Rød Kors, som ligger om på den anden side af vejen. Så den skal vi selvfølgelig ind og tjekke ud og se, hvordan den er. I kan også lige få et lille outfit check, så jeg har den her kjole på, som jeg selv har syet sammen med min mormor, og jeg er så glad for den. Jeg synes, den er blevet sygt nice. Og så har jeg mine cowboy boots på for genbrugen, og så har jeg mine forskellige smykker på. Og nu venter jeg egentlig bare på, at Holly, hun får fri fra skole. Det får hun lige om en 5 minutter eller sådan noget, og så skal vi selvfølgelig afsted, når hun er kommet hjem. En lille basseklump. Skal du også med i genbrugsbutik? Nej, vi sælger ikke gammel. Ej, Holly. Jeg er jo begyndt sådan at sy mit eget tøj og sådan noget, så jeg kigger også lige her, om de måske kunne have noget stof eller et eller andet, jeg kunne bruge til det. Det kunne sgu da være sygt nice at have derhjemme. Vi har bare ikke plads til det. Jeg elsker at spille bordfodbold. Jeg er i gang med at lave planter ud af sådan avocadosten og sådan noget, så jeg skal have fundet nogle flere flasker og sådan noget, hvor jeg ligesom kan have dem til at stå i. Jeg er lidt i tvivl om, det her hul det ligesom er for stort, men ellers er det sådan noget her, jeg ligesom skal bruge til det. Og så tænker jeg også lige at kigge om, der er noget stof her, jeg kan lave om til noget tøj. Der var ikke lige sådan rigtig noget stof. Det her er det faktisk meget cool. Lave nederdel med det eller sådan noget. Det her, det ser også fedt ud. Men jeg ved ikke, om der er nok til, at man ville kunne lave noget med det. De her, de er så virkelig søde og så hænge op i loftet. Jeg har også et derhjemme, og dem finder man rigtig mange af i genbrug. Der ligger også et hernede, så hvis man går i stofafdeling eller sådan noget, så er det helt sikkert, at man kan finde sådan et. Og jeg synes bare, de er så mega nice. Har du fundet noget? Oh my god, den er flot, Holly. I know. Ej, that's so snyd. Den er sgu da mega sej. Jeg har slet ikke fundet noget. Så er vi kommet ind i prøverummet, og der er seriøst så mange mennesker i dag. Jeg ved ikke, hvad der sker. Der stod lavet 200 år, og så er der også gratis kage. Ja, så der var sindssygt mange herinde, så det er sådan lidt svært at filme. Og den nye Rød Kors, det var snart... Den var virkelig lort. Jeg havde lidt håbet, det ville være noget nice noget, men... Det var lort. Vi har lige været inde i genbrugsland, og vi prøvede begge to blusen på, og vi kunne altså ikke passe nogen af os. Så nu går vi ind i Danmarks største genbrugsbutik, og så håber vi, at vi kan finde nogle ting derinde. Den her, den er faktisk lidt sød. Jeg ved, du skynder dig om for at kigge på undertrøje, så jeg ikke kan få nogle af de gode. Ej. Er der noget godt tilbage? What's this? Ej, den er sød. Prøv lige at se det her. Den er bare gennemsigtig, men den her, den var også virkelig flot. Ej, den her, den er flot. Jeg tror, det er en toilettaske, men man kan bruge den til bare at have ting i. Den er faktisk virkelig flot. Den koster 40 kroner. Så vi har lige fundet lidt tøj, som vi skal prøve. Og inden vi går ind og prøver, så går vi lige herover i børneafdelingen og ser, om vi kan finde nogle Hello Kitty ting. Hvad? Ja, den her har vi plads til. Hold lige, der er et Hello Kitty puslespil. 10 kroner. Ej, Hello Kitty! Ej, den her, hvis den var i vores størrelse, gør. Du kan ikke passe den. Jeg ved, du overvejer det. Det her, det er faktisk også lidt fedt på en måde. Kunne man måske bruge dem her til min avocadosten? Ej, det her stof, det er faktisk meget cute. Til at lave en kjole eller sådan noget. Kunne det ikke være meget sødt? Au! Så bliver man slået! Ej, den her kunne da være flot. Holly, kan du så stoppe? Jeg bliver overfaldet herover. Send hjælp. I don't know, man. It's not like given everything I wanted to. Det her, det er vildt flot. Men hvad bruger man det til? Er det bare sådan picnic-tæppe eller sådan noget? Jeg elsker sådan noget her. Jeg ved bare aldrig, hvad jeg skal bruge det til. Så nu tager vi ind i den sidste genbrug, som er krammerhuset. De har altså så mange ting. Det er sådan umuligt at kigge på nærmest. Ej, hold lige det lige nu, Bezo. Den her, den er virkelig flot til min lille samling, men der er brune klatter i, hvilket ikke er så lækkert. Men ellers så var den bare virkelig sød til 20 kroner. Se den her, jeg vil have den.
50 kroner, men hvad skal jeg gøre af den? Den er sgu da f***ing sød. De her, de er virkelig flotte. Dem, der har den her bod, de har nogle virkelig seje ting. Det her spejl, det er sygt sejt. Jeg elsker sådan nogle guldspejl, og den her form, den er vildt sej. Det her, det er så nuttet. Sådan en lille teselskabssæt. Gammelt kamera. Jeg ved ikke, om de... Altså, kan man stadig få dem til at virke sådan noget? Der er en hel masse forskellige. Halløj, Pisse. Halløj, Pisse. Kommer du og henter os? Så vi er kommet hjem, så selvfølgelig skal jeg lave et lille haul. Holly, hun kunne ikke lige være med, så jeg viser også bare lige hendes ting. Så den første ting, det er det her kæmpe store tæppe-tingeling, som jeg egentlig bare tænkte, at vi kunne bruge som picnic-tæppe. Det er nemlig ret stort. Det kostede 40 kroner. Men det er også sådan gået ret meget i stykker. Jeg ved ikke, om I kan se det, men i alle enderne, der er det sådan hele. Så jeg tænker bare, at 40 kroner, det holder indtil det ikke gør længere. Men det havde bare sådan en god størrelse til sådan en picnic. Jeg kan rigtig godt lide ligesom at finde natkjoler og så bare sådan bruge dem til hverdag. Jeg synes bare, den her var mega flot. Så her der har vi natkjolen, og jeg har egentlig bare puttet nogle jeans nedenunder. Og så har jeg taget et bælte på, for at den ikke ser sådan mega stor ud. Så købte jeg også en bluse, og jeg tænkte bare, at den her var meget nice med et par jeans til og sådan et eller andet. Så her der har vi toppen på, og jeg synes faktisk, at den er mega sød. Jeg har bare lige sådan nogle her grønne cargo pants på til. Jeg synes faktisk, det her er et meget nice outfit. Så har jeg også lige købt en lille top i den her gule farve. Så her har vi den gule top, og den kostede vist også 35 kroner. Jeg tænker, at den her kunne være mega god til, når jeg skal til Thailand, og så bare min nederdel til. Så endte jeg også med at købe den her toilettaske. Hvad jeg lige kommer til at bruge den til, det ved jeg ikke helt endnu. Den kostede 40 kroner. Jeg tænker måske lidt at have nogle tusser i, eller sådan et eller andet, brug det som penalhus måske. Så købte jeg en glasflaske, vase, jeg ved ikke hvad man kalder sådan en her. Den kostede 8 kroner, og den kommer jeg til at bruge til min avocadosten. Jeg kan også lige vise en anden. Jeg har for eksempel den her, og så putter man egentlig bare avocadostenen oveni. Og de sidste to ting, det er så det Holly, hun købte. Hun købte en lipgloss. Det vidste jeg ikke engang, hun købte. Men hun har købt den her røde lipgloss. Den kostede kun 5 kroner. Og så købte hun så den her sorte kjole. Så har den ligesom her også sådan noget blonde noget. Virkelig sød. Jeg føler ikke, jeg fik filmet særlig meget. Men jeg håber alligevel, at den her video, den blev okay alligevel. Og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i min næste video. Hej hej!